Velkommen til De Kreatives Kontor. Vi styrker det kreative Danmark. De Kreatives Kontor er en not-for-profit organisation, der har til sigte at gøre forholdene for kreative freelancere bedre og mere overskuelige. Vi understøtter både idé- og projektudvikling og administration af opgaver og projekter. De Kreatives Kontor er for dig, der er kreativ og arbejder freelance. Som freelancer har du måske allerede oplevet problemer med offentlige ydelser, hvis du på grund af dine opgaver er blevet vurderet til at være selvstændig. Du behøver ikke at arbejde i den kreative branche, selvom det er den gruppe, der har vores primære fokus. Hvis du har en idé til et projekt, kan vi hjælpe dig med at udvikle, konkretisere og beskrive det. Vi kan ikke give dig penge til at realisere projektet, men kan til gengæld hjælpe dig i gang med en mulig finansiering. Har du opgaver eller projekter, der er klar til at blive realiseret, hjælper vi dig med den administrative del. Vi ansætter dig lige så længe projektet varer og udbetaler dig almindelig løn som A-indkomst. Vi sørger også for, at skatten og de sociale bidrag bliver betalt. Ved at benytte De Kreatives Kontor bruger du mindre tid på det administrative og får mere tid til det kreative. Du får hjælp til idé- og projektudvikling. Vi giver dig muligheden for at tage opgaver uden at komme i klemme i dagpengesystemet. Tjek dog gerne med din A-kasse, hvis du er i tvivl. Du får almindelig lønindkomst og feriepenge. Vi sikrer, at du får dine fradrag og har styr på dit regnskab. Du er sikker på at få din løn, også selvom kunden ikke betaler. Du får større sikkerhed omkring dine arbejdsforhold, herunder kontrakter på alle opgaver og dækning af vores ansvars- og arbejdsskadeforsikring. Og så kan du naturligvis altid ringe eller skrive til os. Vi tror på et blomstrende kulturliv og på mangfoldigheden i kunsten. Vi er din sparringspartner og vil gerne hjælpe dig med at virkeliggøre dine projekter. Vi tror på dig og din kunst, og på at du som kunstner har en vigtig funktion i vores samfund. Vi arbejder for dig og din kunst, og tror på, at alle kunstnere skal have de samme muligheder for at få deres kunst realiseret. De Kreatives Kontor. Vi styrker det kreative Danmark. Bam, bam, bam.